Hej. Ja, det er sikkert sådan, at der er en video, tror jeg. Ja, det er lidt tid siden der. Og indtil videre er der sket det, at Formspring ikke lukkede. Og jeg har faktisk ikke fattet, om det var en pris snart, eller om det er bare udskudt eller et andet. Jeg har sådan lidt, okay. Men ja. Det skulle godt være lukket, tror jeg. Ja. 1. april eller den 3. april, og det virker stadig. Så. Okay. Inden din er en eller anden voldbottet kat, eller noget kat, der skal blive med. Jeg ved ikke. Ja. Men jeg vil gøre en ting, som der er ret mange andre, der gør. Fordi jeg var lige en tur hen og halte. Jeg skulle have en masse crap. Det startede ikke så rigtig godt, fordi jeg skulle have det meste i Netto, og så gik jeg i Netto, og jeg har simpelthen fundet den mest besværlige Netto i hele verden, ikke? Fordi det er ikke særlig stort, ikke? Og så ligesom lidt labyrint, fordi man kan slet ikke finde rundt nogen steder, og jeg kan ikke se noget som helst, så jeg anede ikke, hvor jeg havde været, hvor jeg ikke havde været, og jeg kunne finde noget som helst. Jeg skal bare have... Da jeg glemte min huskeseddel, så jeg skulle faktisk bare have tyggegummi og nogle tebrev, og jeg kunne ikke finde hverken tyggegummi eller tebrev, men jeg kunne sådan noget. Billigt, tykker mig. Det smager godt. Det skal ikke. Og så så ligger der heldigvis en anden Netto tæt på, og den gik jeg så ind i, og der fandt jeg tingene ret hurtigt. Se, jeg har købt. Fordi jeg tykker mig nok med. Og det er sådan, at når jeg skal have noget shoppe eller et eller andet, så er alt det, jeg køber, det er noget, man kan spise eller drikke. Og ja, sådan er der også det. Og så købte jeg det her. Hello Kitty, tandpasta, tandpasta ting. Jeg ved ikke, hvad det øverste er, men den var her og sød, så den tænkte jeg bare, den skulle jeg bare have. Det kostede kun 16 kroner. Jeg havde ikke lidt ting at bruge den, men jeg synes, det var vildt sødt. Så, ja. Og så købte jeg te, fordi vi har ikke mere koldt te med. Citrus. Ja. Og jeg går lige citrus i. Jeg vil også købe en af de der Arizona, er det der? Grøn te med honning. Men det koster 13 kroner for en halv liter eller sådan noget. 14 med pant. Og den der, de her 20 tebrev, de kostede 7,5 eller sådan noget. Og der får man altså mere end en halv liter te for. Og jeg kan altså bare få noget honning. Så det fik jeg heller ikke prøvet i dag. Og så igen Føtex, og jeg har en svaghed for den her chokolade. Fordi min farmor og farfar købte dem altid i Tyskland sammen med sprutter og tror jeg så. Men det var så bare billigt der. Men det kostede 10 kroner i Føtex, og ja, 100 til egen. Men inden jeg så nåede frem til Netto, den anden Netto, så jeg ved ikke, om nogen af jer, der har været i Glostrup. Der er sådan en lille center, det kalder det center, det er slet ikke center. Det er ret dødt, men oven på stationen, eller ja, ved siden af eller så. Ikke det rigtige center, det andet center. Og der er virkelig mange tomme butikker oven på vejen her til Netto. Og jeg er sådan... Der var sådan spejle på hver side. Og jeg kan... Eller du ved... Eller glas, hvor man kunne se sig selv, ikke? Og jeg er sådan... Fik et par nød, fordi hun har jeg over det hele, jeg slipper aldrig væk, kommer aldrig ud. Så er jeg døde på vejen. Men ja, det var egentlig bare det, ja. Så nu havde jeg lidt mainstream at fortælle, hvad jeg har købt af ting, og det blev ca. 50 kroner, jeg brugte på ting, jeg prøvede kæften. Det er typisk mig. Men nu håber jeg, at jeg har optaget den her video højt nok, fordi den sidste video, jeg lavede, der var ikke nogen, der kunne høre noget som helst, så det sagde. Det var ikke så smart. Ja. Og jeg ligner, så tak. Det lavede mig. Men jeg er også hudlæge i dag, så det gør noget med mit ad. Også min hår er helt gult. Det er lækkert, men det er så utroligt mørket. Nu på. Ja. Men det var det, jeg havde lavet. Og efter sådan en forspring ikke lukkede, så fortsætter jeg med at spamme sådan
Jeg ved godt, jeg har været ret dårlig til at komme med spørgsmål sådan i rigtig lang tid, men jeg vil prøve at komme i gang igen. Fordi da jeg startede, der havde jeg alle mulige virkelig underlige spørgsmål, som er alt mærkeligt, men min fantasi er, den er accepteret så over. Den er gået helt vildt og helt. Så det kan være, når det bliver bedre værd, så jeg kommer i gang igen. Jeg prøver. Men nu får jeg mig det godt. Hej.